Ja, selvfølgelig. Det er man nødt til. Det er ingen tvivl om. Jamen, der findes flere af de der flightprogrammer der. Den her hedder Flightmarker 24. Hvordan kan du vide, at det er den, du har set? Det kan jeg jo se på kortet. Det kan man jo se meget tydeligt. Ja, du der. Første mand. Goddag og velkommen. Bare nødt for at lave... Det er for egne. Det ser altså lidt hårdt. Først snakke. Først snakke. Det er også med. Sundhedsdag i dag, jo. Ikke? Jo, men jeg også er med til at måtte ja, så fik vi lige en gang. Ja, andre? Det var mere, der var tæt på at sætte lige her. Så tænker jeg, hvis du har sat langt ned under 0, det er det, der givet hen. Nej, det kan jeg ikke. Det kan man ikke. Put den væk. Så slipper jeg nu. Ja. Men det, man behøver kun... Nej. Det er kun lige en enkelt 138, så skriver du på. Og jeg tæller ned, vi starter om 3, 2, 1. Værsgo. Alt vi kan. Alt vi kan. Ja, det er livsvarende. Det er sådan de amerikanske blad, de bliver populære mekanik og mekanik. Ja, noget der. Så små hjelmotorer. Ja. Du kan få i den størrelse. Sådan her. Det er virkelig kommet ned her, sådan så at flyveren ikke er meget noget større end det. Det er godt det der. Kører han så. Det tager også 10 minutter at komme derhen, så jeg kører. Jeg kommer. Hej. Jeg er altså ikke god til det her. Du må godt lande den på dine fødder. Ej, det var da vist lige lidt ind i byen, så der var det værd. Ja. Det skulle være nok. Og du kan godt råbe op. Vi starter med at gå indenfor til salat af den type. Tag nogle frikadeller. Max 3 banæs per gang. Og så cirkulerer vi ud til varme pølser og får med på tallerkenen også. Så der er serveret. Værsgo og velkommen til. Tak. Husk at få ketchup og sender på derinde. Det er meget småt. Hvis jeg hænger sagen, så er det fra helvede. Det er rigtig fedt. Hvor er du det? Så mange lille pølse til dig.
Det bliver filmet alle sammen. Det er sent.